Kender du det, at du skal have gæster? Du har inviteret gæster til om aftenen, du er ude og købe ind, du begynder så småt at lave mad, det er rigtig hyggeligt, dagen går godt. Og lige pludselig så når du dertil, hvor du skal til at dække bord. Shit, så får du øje på spisebordet. Og på det, der ligger der jo en hel masse bunker. Og for øvrigt så ligger der også bunker alle mulige andre steder i stuen. Der er kun én løsning på det. Fat i en bedroll og en kasse. Ned med alt papiret i den, eller ind i et skab, eller hvad du finder på. Og det er sikkert ikke første gang, du har gjort det. Der ligger noget andet i forvejen. Jeg hedder Lena Bentzen. Jeg er oprydningsekspert. Jeg har firmaet Farvelrod. Og jeg er det, som jeg vil kalde et ordentligt rodehoved. Det vil sige, jeg er rodehoved af natur, men jeg har lært mig selv at være ordentlig. Det har ikke været nogen nem vej, men jeg har lært en hel masse, og mange af de ting, dem deler jeg ud af til de kunder, som jeg har, som jeg hjælper med at skabe min højere grad af orden. Jeg vil også gerne have lov til at give dig nogle af de gode råd, og du får dem helt gratis her. Når du skal i gang med at rydde op, så er der én ting, der er vigtig. Du skal have fokus. Du skal have fokus på én ting ad gangen. Og du skal til at lære at tale med dine ting. Hvor bor du? Skal du spørge tingene. Tag fat i dem. Én ting ad gangen. Hvor bor du? Hvem er du? Hvad laver du her i mit liv? Det kunne jo godt være, at I ikke skulle følge sig mere. Det ved man ikke. Men det finder du ud af, når du snakker med dem. Når jeg snakker om at rydde op, så taler jeg slet ikke om, at vi skal have barberet vores hjem ned til noget, der ligner en klostercelle. Det skal det slet ikke være. Vi skal have hjem, som er personligt, som netop afspejler, hvem vi er som personer. Du har sikkert også set billeder i magasiner af hjem, hvor der er virkelig mange ting, men alligevel så ser det bare så ordentligt ud. Det, der er hemmeligheden ved det er at igen, at der har været fokus på hver evig eneste ting. Jeg kan love jer for, når de har været at tage de billeder der, så er der ingenting, der er overladt til nogen som helst tilfældighed. Der har været fokus på hver evig eneste lille dimsedut. Selv det, der ligger henslængt og skal ligne dagligdags uorden, det er nøje anbragt, og det ser bare ud, som det skal. Og det er der, vi har hemmeligheden. Hemmeligheden er at have fokus på alle vores ting. Vi skal ikke have noget stående, som er hengået i glemsel og bare står der i reolen og slet ikke er kønt mere. Det handler om at have fokus på tingene. Så du rydder op og tager fat i én ting ad gangen, siger, hvem er du, hvor bor du. Så du forholder dig til den, og så ved du lige pludselig, om det her det er egentlig en ting, der giver dig glæde, eller det ikke er. Fordi er det en ting, du er fuldstændig fløjtende ligeglad med, jamen hvorfor søren skulle du så sætte den på plads, så skulle du måske heller bare skille dig af med den. Du skal have ting i dit hjem, som afspejler, hvem du er som person. Farvelrod.dk, der kan du gå ind og finde et lille minikursus, som du kan melde dig til, og det er ganske gratis, og der får du flere råd til, hvordan du kan rydde op. Rigtig god fornøjelse. Jeg håber, vi ses igen. Hej hej.